Nu begynder her med endnu en video, og i dag vil jeg bare lige sige en ting, men før vi kommer dertil, så vil jeg råde jer til at like og subscribe og dele og slå klokken til, og følge mig på de sociale medier, for eksempel på Discord og her, især her på YouTube. Det ville være fedt, hvis vi kunne komme op på de 100 abonnenter på et tidspunkt, inden det her år om, forhåbentlig. Ellers kan det være, at næste år bliver vildere, men det finder jeg jo så ud af. Men det sag, det skal handle om, det er at høre, at jeg er kommet med i en bande på serveren, og der kommer fed video derfra, kan jeg love jer. Der kommer den første video her, når jeg lige får redigeret den. Jeg ved ikke lige, hvornår jeg får den, men en af dagene i den her uge skal jeg nok få redigeret den til. Men den bliver rigtig fed, så glæder jeg til det. Vi ses bare. Så det var bare lige det, jeg ville fortælle jer, og så ses vi i min næste video. I må have det godt ind til næste gang, så vi kan give mig jo tak af for den gang. Hey YouTube. Benjamin. Hallo, hvad så? Skal vi tage en snak? Okay. Ja, hvad så? Ja, hvad er det, du vil, siger du? Vil du være en del uden? Skal du være en del uden? Det kunne jeg da godt. Det skal du finde ud af, om du vil. Ja. Jeg har lidt svært ved at finde ud af ting nogle gange, kan jeg sige. Det er også det er også i orden, men man er også nødt til at starte stedet. Ja, selvfølgelig. Så jeg vil bare høre, vil du arbejde for, altså for uden? Vil du være, har du tænkt at være en del af det? Vil du give det en chance? Hvad er det, du vil? Vil du have nogle præmisser på det, hvis jeg nu siger, at jeg godt vil starte med, og måske så ikke vil, eller hvad man kan sige? Det kan du altid, men jeg foretrækker jo, at hvis du siger ja nu, så gør du et stykke arbejde, og så kommer du ikke om en uge og siger, at det gider jeg faktisk ikke det. Selvfølgelig ikke. Og du skal også være klar på, at hvis du nu siger, at du starter med at samle narko, og du får en t-shirt på, så fremviser du ligesom os. Ja, selvfølgelig. Så vil sige, hvis der går en uge, og du siger, at det gider jeg ikke med det her, så bliver der jo lidt problem, jo. Ja, selvfølgelig. Og det samme med, hvis du så vælger at blive, og du kommer op og bliver fuldgyldig medlem og alt muligt, jo. Så skal du også have med, hvis du bare forlader klubben en dag, så kommer vi også efter dig. Ja. Klar ja. På at give det en chance, og klar på at kæmpe for det her rygmærke og arbejde for det. Ja, for jeg synes, det er et fedt mærke, og ja, rygmærke og det. Ja, du kommer til at omgås mere med mig i hvert fald. Ja. Fordi jeg har mange gange, når jeg sådan har snakket med dig andre gange end før nu selvfølgelig, før tiden også. Ja, der har jeg sådan gået lidt med tanken om, at jeg skulle spørge på et tidspunkt faktisk. Eller vil snakke med jer om det også. Ja. Så, ja. Jeg havde en overvejelse om det, og jeg vil gerne sige ja til det. Du vil gerne sige ja? Ja. Så skal vi have proppet dig en t-shirt, vi skal have skrevet dig ind i systemet. Yep. Og du skal til at omgås med os, du skal være sammen med os, du skal have en t-shirt på, jeg vil rigtig gerne, vi skal have, du kommer til at starte, vi kan sige, du allerede nu, der skal du stoppe med det lovlige arbejde. Ja, det er fint. Du skal være narkoleverandør. Ja, men kan jeg lige få, solgte det sidste, eller hvad det var, det hedder, at det er hendes, som hun så får ud, og så går, ja, så jeg har faktisk... Altså, det du har med hende, det tager du med hende nu, fordi fremover, der kan du ikke gøre det. Nej, præcis, det var også det, jeg tænkte, at jeg har lige fået det gjort færdigt det sidste, og så... Jamen, altså, det er fra nu af, du kommer til at stoppe med det der, så hvis ja, du har det, må du bare give hende, jo. Ja, okay, i stedet for at gå ned og, hvad hedder det, der hvor man sælger det, og så giver jeg hende det. Ja, det giver hende bare, så er det fint. Så okay. Tager vi den derfra. Ja. Så. Vi bare tage ud og sælge. Johnny, der er en i byen, en betjent, og jeg skal gerne have nogle ting ud. Skal vi gå ned og gøre det der hurtigt? Så skal vi bare bruge alle sammen. Skal vi gøre det? Er der Paul Vennet, det skal de læse op på. Ja, han holdt nemlig nede i Midtby, fordi at det derfor jeg lige så lidt længere tid, fordi jeg var bange for, at han ville køre for tømmer eller sådan noget. Står der nede, har vi nede Max, eller hvad? Det tror jeg ikke, der er, fordi jeg skal jo kun have unpoundet den, ja. Det er jo ikke røveri eller noget, ja. Au! Undskyld, jeg går lige herover. Jeg lige bruger min højre. Ja.
det gik godt. Ja. Jeg har en bil, jeg ikke kan tømme selv. Det er noget problem. Jo, men det er til de ting, vi skal op og lave nu. Så. Nå. Ja. Jamen, vi skal lige køre en tur først, alle sammen. Men vi skal køre med Johnny. Så, okay. Men kan vi ikke lige så godt få tømme? Jeg har lige prøvet at kigge på det. Nej, nogen bum. Det... Jeg har jo så ikke endnu. Bare en pistol eller et eller andet. Jamen, jeg sagde, det kommer ind på til hvad? Vi skal lige redde Dexters båd. Du kan også bare gå rundt i ring. Vi skal redde, jeg har dig hjemme. Så må du gå hjem og hente den. Det har vi ikke tid til, tror jeg. Dexter, han har altid så fucking travlt. Ja. Han har aldrig kørt, jo. Nah. Jamen, de har ikke våben her. Jeg har jo slet ikke våben. Det har de ikke. Hjem. Vi går op og beder dem lige nu. Okay, du kan lige... Det der, det føles ikke forkert. Og slet ikke, når jeg sidder med en. Jeg kigger lige, når bilen forsvinder. Ja. Båden? Hvad sagde han? Bilen? Bilen, han sagde bilen. Han sagde båden og bilen. Ja, han sagde... Lige derovre. Kør derovre, så sejler jeg over og parkerer. Han er væk. Han er væk, hørt, ja. Så kører jeg over på den anden side, og du henter din båd. Ja, jeg parkerer den. Holder gemmer sig et sted. Ja, det skal vi lige. Vi skal lige holde alle øje med alle steder. Han kan jo godt gemme sig og holde øje med os. Ja, højst sandsynligt. Altså. Alt andet ville være underligt. Aha, lige præcis. Men man kan sige, at han er underbemandet, når han kun er alene, vist. Ja, vi er to med pistolen. Ja, præcis, og vi andre kan... har så altså, ikke... bare er den parkeret, så er den sikret. Ja. Jeg vil gerne hen til en garage, hvis jeg vil være træt. Jeg vil gerne have en pille, fordi jeg har det ikke særlig godt. Ja, det er mange problemer. Videre. Han kan stadig være nær, han tænker på det, så vi skal bare afsted. Ja, vi skal i hvert fald holde øje alle veje nu, der hvor vi kører henad mod borgen. Så vi siger, vi skal ikke hente bilen ved Mogens længere næste gang. Mogens Fones. Han havde jo startet med at arrestere mig for våben 3. klasse, alt det der efterlys for. Så spillede jeg bare meget på, om det har jeg afzonet. Og han kunne ikke se det i systemet, men han hoppede sgu på den til sidst. Nice. Det er også Mogens. Så var han bare sådan, jamen jeg tror på dig, fordi det kan godt være, der er sket systemfejl. Jamen 100% ærligt, jeg har ikke gjort det. Jeg har afsonet straffen. Jeg gider ikke afsonet den nogle gange. Jamen, det er også helt i orden. Så slap jeg for det. Ja, det er sgu... Det er godt. Nå, men tak for hjælpen igen, drenge og piger. Det er bare så let. Det var så let til, at vi andre bare lige kiggede og holdt øje også. Det er derfor, Benjamin, du skal have våben. Ja, det... Ja. Så må jeg bare håbe, jeg er god til at skyde. Nu har jeg ikke prøvet så meget at skyde før. Så kan du jo sammen med mig, fordi jeg er også elendig. Ja, okay. Jeg kunne... Ja, jeg er åbenbart også på lang afstand. Altså, jeg har kun prøvet at skyde i spil. Du kan godt lave det ned, eller hvad? Jeg vil sige sådan her, en Let me see some hands, bro. Hvad er det? Satan, det skal du binde i min. Er I ikke kommet længere, mand?
Nej, vi står her. Kender proceduren. Op ad bilen. Du er kraftedeme lige kommet i gang, hva'? Eller har du noget i bilen, måske? Jeg tænker lige at kigge i det bagagerum en gang. Okay. Hold da op, de her, der er sgu pæde ved her. Du har haft travlt 1900 kan af gødning og 200 frø. Hold da kæft. Hold da fede. Det tror jeg ikke engang, vi kan slæve på vores garn her. Nej. Skal vi bare tage det, vi kan, så være flink mod dem i dag? Ja. Så frøene først. Hvad havde de i lommerne? Den ene havde ikke noget. Hvad med ham derovre? Han har gødning. Hvor meget? 128. Bare tag det, jeg er med til bilen. Bare start med at tage det. De går bare og betaler os, hvor vi ikke rødte dem. Hvad? De går bare og betaler os, hvor vi ikke rødte dem. Åh, ja, ja. Sådan bliver du været fremover. Hvis I ikke vil røde sig, så kan I betale. Ja. Hvor meget synes I, der er fred? Sagde I, det er røde. Ja, hvor meget? Så hvad synes I, der er fred? Det kan jeg jo ikke svare på. Jeg kan ikke svare på, hvad der er fair, kan når I vil have, når I sikkert det. Vil have et beløb. Du kan da prøve at komme med et skud. Kom med et bid. Det kan jeg ikke. Det kan du ikke. Så. Kan jeg tage, kan jeg tage, hvad jeg kunne? Jeg kan have lidt mere. And fuck it. Ja, vi prøver. Skal vi sige 100? 100. Hvor lang tid så er det, vi ikke blev røvet? Okay. Indtil vi kommer igen, kan man sige. Ja. Det er jo lidt vildt begreb. Ja, det er lidt et vildt begreb. Og så finder vi ud af det. Lad os nu se til næste gang. Så må I jo hygge jer. Sidste runde eller to. Yes. Close your eyes.